Per, du har lige fået tjekket din tid. Var det noget, der overraskede dig? Nej, det er udmærket. Den er god nok. Altså i forhold til... Nu har jeg løven sådan... Altså firmaet, de betaler de løb her. Så jeg er udmærket tilfreds med den tid her. Jeg tog det stille og roligt. Jeg har løbet det, jeg skal løbe i min tid. Hvad blev din tid? Den blev 1.02. Jeg har været hurtigere, men nu løber jeg bare og hygger. Hvordan synes du, det gik? Var der nogen sådan... Nej, det var hårdt op ad bakken. Op ad Jyllands Allé. Ja. Men udover det, så synes jeg, det får man jo betaling nedad. For det går også ned ad bakke og op ad bakke, så det er udmærket. Har du planer om at deltage i andre løb her i foråret? Ja, jeg skal med til VM i halvmarathon i København her den 29. marts. Og så måske tager jeg et halvmarathon her i byen senere. Så. Hvad skal der ske resten af dagen nu? Der skal jeg hjem og have et varmt bad, og så på sofaen, tror jeg. God fornøjelse med det. Tak for det.